Lå i Aarhus? Ja. Men hvis du makker, ja. I stedet for at campe eller dog, ja. Jamen, hvor var det stedet for? Nå, ja, jamen siger til, jamen, der skal ikke en eller anden sætte, når grunder en sted for medierne. Please, gentlemen. Vi har med et par grøste fans. Og drømmer nummer fra Maroon 5. She will be loved. Van de band waar we zo'n beetje mee begonnen zijn, Ben Chicago. Dit is ook een hele mooie. You're the inspiration. Nowadays.